Oscar, kom tilbage. Tja, det morfar. Ja. Hej, hej, morfar. Kan du hellere tage den på herude? Kan du tage den med ud til mormor? Kan du tage skoen med ud til mormor? Ja, du er dygtig. Må mormor have dem? Nej, så sætter du dem på plads. Så skal du ud og finde dit nattøj. Sæt den så op på hylden. Sæt den ind ved siden af morfars andre sko. Nu får du grisefødder. Det er ligesom at stå på ski. Ja. Sneskoen. Det var godt. Ja, det er meget større sko. Jeg tror ikke, du skal have mine støvler på. Hold den her. Skal jeg prøve at få støvler på? Skal der stå på? Man snakker om lovhøjde, så kan vi få den lukket. Ja, skål. Skål. 1, 2, 3. Nå.